Johanne sidder i stolen. Hun kigger træt på dig, da du kommer ind. Åh, jeg har bare sovet så dårligt, klager hun. Jeg har ondt i hovedet. Der er så mange børn, der løber rundt, og så alle de lyde, de larmer. Du kigger ud af vinduet i Johannes lejlighed. Der er ingen børn i nærheden. Der ligger heller ikke nogen institution. Så du kan ikke rigtig forestille dig, hvor der skulle komme børn fra midt om natten. De larmer, og det er mærkeligt. Og så den der pelsen, hunden, de har også hunden med. Hvorfor deres børn, hvorfor er de ude om natten? Det er mærkeligt, siger hun. Du lægger mærke til, at hun snøvler og virker lidt konfus. Hun virker til at være meget træt, men hun er også vågen. Nattevagten har skrevet, at han har hældt et glas vand op til Johanne og givet hende te, men det virker ikke til, at hun har rørt det. Nøglerne. Nøglerne til, så kan jeg køre ud til bilen, siger hun og peger på rodebunkerne på gulvet. Johanne er meget ordentlig og sætter pris på, at der er pænt og ryddeligt i sin lejlighed. Derfor undrer det dig, at hun roder sådan, og at hun leder efter sine bilnøgler, for hun har ikke nogen bil. Du beslutter dig for at observere Johanne lidt og observere i lejligheden, for der er noget, der ikke hænger sammen. Du vil nu observere og lægge mærke til alle detaljer, så du kan finde ud af, hvad det er, der er med Johanne.